Jeg har syv hver mand, der kører op. Det er erfaringsoverlevering fra de gamle, der gjorde. Ja, ja. Hvis det kunne spise sammen. Ja. Så sådan fire og unge. Og så Tak. Det er skarpt, jeg er i dag. Der var ikke mere stole, jo. Og jeg kan ikke hente flere stole. Nej, det er ikke for godt. Nej, jeg kan også hente, fordi vi godt brugte den stole. Men vi tror, vi har en lille stole, der er oppe i kagen. Der er bare kagen. Tak. Så nu er vi på aften, så skal jeg lave det hele. Vi har måske haft lidt af det gode vejr, og lidt vandhavmarked, og lidt fredagsbar over på gymnasiet. Vi synes, at nu skal vi prøve at komme i gang. Og nu gør vi det, så ser vi, hvordan det går. Vi har lavet en ny præsentation om vores tanker og vores idéer, hvad er økonomi og hvordan det hele skal forløbe, men det er kun idéer, der er ikke noget, der er fast og stængt. Vi har haft Jacob den gang, vi starter med bagen. Det ender ikke, om vi går til højre eller venstre, eller vi går til lige ud. Det må tiden vise. Sådan par ganske kort. Så har vi Jacob og et tredje selskab, der hedder Jamen Vest, og det er Jacob og Vejle. Og selskabet har en udsigende aktier, og de fleste af vores investeringer, den foregår i aktier. Vi har en garage, vi har en hus, en lærerhal. Og det er et mindre selskab, så det ikke er noget kæmpe stort. Det er noget for at hygge os. Og vi har valgt at være helt åbent omkring, hvad vi bygger den koster, og det har vi givet ikke nogen spørgsmål. Og det er så bygningen her, og jeg er investeret, og vi skal bare have to lejligheder. Så det er vores investering. Første oven her. Vores planer med det her sted, det er, at vi ønsker at skabe et sted for de unge mennesker i byen. Vi synes ikke rigtig, det er noget. Vi er i hvert fald tilbage, godt mange år tilbage, hvor vi selv kan rundt her og hyrede os og kunne lave det ballet, vi gerne. Det vil vi gerne have skabt. Men vi vil også gerne skabe et trygt sted for de unge mennesker, hvor de kan komme og hygge sig og have det sjovt og feste. Det er vigtigt for os, at det bliver stedet trygt og rammet. Som ikke bare er styret af nogen, som skal sælge deres fejl, og sælge deres brugt, og hvad det ellers for at sælges. Og første omgang, der forestiller vi, at det skal være en fredagsbar, vi kalder det, som vi kender ved ikke til. Hvor man må komme ind, når man er 16 år gammel, og så ellers give den gas. Vi forestiller os også lidt, at der skal åbne fra klokken 8 til 2, det er også andre tid, det er lige egentlig græsk tur, for hvornår, hvordan det skal være, det kommer lidt tilbage til senere. Vi har brug for at involvere nogle af de unge, og vi kunne rigtig godt have tænkt os, at der var nogle unge her i dag. Der er ikke vist en, der har sagt, at vi kom. Det er dem, som der skal bruge stedet. Ah, du er sgu ikke så unge. Ja. Det kan jeg sige. Vi ønsker selvfølgelig at involvere de unge, og vi ønsker også at involvere de unges forældre. Og vi ønsker også at involvere nogle af de lokale håndværkere. Ja, vi er jo faktisk på Kim og forskellige flere. Vi har en del på det. Vi synes faktisk, at de unge skal stå for med til at renovere det her lokale her. Det er ikke noget, de bare får serveret for sig selv. Så det skal sgu en indsats. Det kræver lige det kræver, at man lytter for at nyde. Og det gør det her også. En del af indsats. Der skal man så lave noget. Og så ønsker vi selvfølgelig også, at de lokale håndværkere, at de ligesom bakker op og hjælper de her unge mennesker med at få lavet tingene. Så det ikke bare er noget. Hvis man bare skal lave, så er det jo lidt for knaldigt, men jeg tænker, at der er nogen, der ingen råd også har forstand på det, så bliver det i hvert fald lavet rigtigt. Så det er også vores store ønske. Og hvem ved, om der er en eller anden lokal håndværker, der kan finde den næste elev, som går eller sted over skolen, som er med til at lave det her op. Det kunne være fantastisk. Så ønsker vi også at involvere skolerne. Altså, Brian Aarhus på gymnasiet, vi har fandt nogle af de andre selv, noget også, som måske kan få nogle af de unge lærere på skolen, for det er det, der skal behov for. For at det her skal overhovedet blive sådan noget. Økonomi. Som udgangspunkt, så skal der ikke betales husleje på det her lokale her. Det er noget, vi håber på at lægge ind på en lidt anden måde. Det er vores allerstørste håb, at vi får knækket af noget forsikring, der er noget vand, der er noget varme, der er noget el. Hvis vi ikke får tidlige omkostninger, så er vi rigtig, rigtig glade. Der kan selvfølgelig komme noget indtægt også, for det er klart, at sådan en fredagsbar, så skal der også sælge noget varme. Hvad enkelt skal være øl eller brugt, eller hvad banen skal være, der er noget tiden vis. Men vi kan jo være helt et dårligt indtægt også. Og det kan selvfølgelig også være, at lokalet bliver lejet ud til andre ting. Nogle skal holde en anden års fødselsdag i torsdag, så kan man måske leje
lege pænet, eller skal der ikke være noget her om fredagen, så kan man måske også lege pænet ud til nogle andre, så kan du også komme og tjekke det der. Så kan man til at finansiere det. Det er i hvert fald ikke meningen, at der skal gives penge, så vi kan holde op med fuldstændig ro på det her sted her. Vi har en liste for vores netværk, flere som ønsker at være med. Nogle vil være med med noget arbejdskraft. Jeg er rigtig, rigtig glad for, at nogle er med til at lægge nogle penge til materialer og noget. Og det er selvfølgelig også super glad for. Så der er flere ting, der er i gang. Så vi har i hvert fald selv nogle idéer til, hvordan at vi kan få det omstå, så det er også blevet et lokalt at være med at gøre. Overskud og underskud har vi kaldt det. Vi kan selvfølgelig være uheldige, at det hele det giver underskud. Det gør det i hvert fald, når vi starter. Allerede nu giver det underskud. men det underskud, det dækker vores selskab som ejer af lokalerne. Så det er i hvert fald som udgangspunkt det, der er tilfældet. Hvis vi er så heldige, at selskabet det kommer til at give noget, eller lokale kommer til at give noget overskud, det er klart, at man godt gerne ser det, og der er åbent hvert fald, og der er det måske kan blive lejet ud til, hvem ved jeg, nogen har lyst til det. Så kan vi være heldigvis så bevare. Vi kan være heldigvis også give en overskud. Vores omkostninger er jo ikke så høje, og ikke nogen lønninger, og ikke nogen husleje. Så der er i hvert fald en risiko for, at der kommer penge på kontoen. Og det er så meningen, at de investorer, som er her på stedet, eller måske kommer, at der er sådan, at de får et penge tilbage. Der er også nogen, der bare sponsorerer på løbet, men de får så ikke nogen penge tilbage. Det kommer de tilbage til. Det vi gerne vil, det er i hvert fald, at hvis det her overskud, lad os sige 100.000, så kommer de 50.000 af det første omgang til stede, og bliver med her kun ligge stede. Det kan være til nogle nye højsninger, eller det kan være, der skal være nogle nye fadelsøgnlæg, eller hvad det er. Og når at investorerne så, dem der måtte være, som har ønsket at få deres penge tilbage, har fået deres fulde beløb tilbage, jamen så bliver penge så stående til det her sted her, sådan så at det kan være, at det kan være med til at sponsorere en koncert udenfor, eller whatever det måtte være. De penge, som bliver skabt her, de bliver også her. Og det er faktisk ret vigtigt for os. Investorer, det er klart, at der skal være nogle penge i kassen, for at det her kan lykkes. Som vi ser lokalt, det er måske ikke helt så godt, som det burde være. Så der skal nogle penge ind, og det tror jeg også på, at vi skal få. Der er allerede lidt penge i kassen. Og vi ser egentlig på to måder, at man kan være sponsor, så smider man et beløb, og det er lige meget om det er en krone, eller det er 10.000, eller 50.000, eller hvad det være. Hvis det er sponsorat, så får man ikke sin penge, det giver selv. Det kommer til stedet og til udviklingen af stedet. Og så er der nogen, som vi snakker med, som egentlig ønsker at være en investor, og det må man meget, meget gerne. Man skal bare være over tingene som investor, så kan man måske heller ikke få noget retur. Og her i systemet her, der får man ikke nogen renter, man har prøvet ikke nogen gebyrer eller noget som helst. Man kan risikere at få sine penge tilbage, hvis det går godt. Det håber vi selvfølgelig, at gøre, og vi kan betale dem, som låner også nogle penge et eller andet sted, for dem betale tilbage igen. Om der går et år eller der går 10, det er på tiden, det er ikke rigtig penge, som er herre også. Så alle beløb er selvfølgelig velkommen, store som små. Alt bliver brugt på stedet her. Og rigtig vigtigt, det jeg har brugt, er, at det her projekt, jeg har ikke sat i gang for, at vores selskab skal tjene penge overhovedet ikke. Slet skal det. Og der er heller ikke andre, der skal tjene penge på det her. Det skal gå til udvikling det her sted her. Det er ret vigtigt for os. Jeg tænker lidt, jeg tror, jeg er lidt fat i det røg, hvis vi skal måske lave en startfest. Altså, og det kan den her forbandede fodbold kan måske være. Jeg tænkte, der ligger kraft nede, når du kigger over på Frank og Maria. Der ligger der nogle landskamp her i september også. Ja, nej, det er større, der var. Søndag. Så må der ligge en lidt senere. Altså, så kunne vi jo lave en sommeren 92 med efterfølgende landskamp, og så stiller vi en øl op, så kunne vi jo præsentere lidt for ideen. Og så kunne Brian måske godt i hvert fald i første omgang. Skrav 40 drenge sammen, der er interesseret i sit forhold, så bare fordi der er lidt i gang. Ja. Altså, jeg sponsorerer gerne et par kasse øl til sådan en aften, altså, hvis det er. Så må vi i gang. Ja, men gerne. Ja. For jeg tror også, det er det, der skal lidt til, det der med, at det lige bliver skudt, fordi jeg øver det ind med Frank i teoret, så kan der jo være noget i morgen. Altså. Så hvis vi er noget, vi kunne sætte røven på den computer, så kan vi køre op på en stor skærm. Han vil nogle dødsbrejer første gang, og så, og så er der måske nogen, der kunne tage lidt, jeg tænker lidt ambassadører, der kommer lidt ud og fortæller lidt om, at det var jo den fede aften. Der skulle I tage med, det skal. Ja, det er jo nemlig det, det handler om. Ja, det tænker jeg lidt. Det er det, jeg tænker lidt. Det er først bredet, så jeg synes, det er hyggeligt at komme. De der unge knægte, det er ikke fordi, de ikke drikker meget fredag lørdag og siger, at de ikke får på nogle kortstarter. Og naturligt også, så gør der godt i... Så
de er i Slakkerbærmen. Så de er det et eller andet sted. Så kan det være, at du lægger dig egen til at bare have i gang. I samme uge eller ugen efter, der skal du så have fat i det modsatte køn og deres yndlings-tv-serie og have dem derind og sidde og se. Er der ikke snart fint med dans? Ja. Jo, det var det ikke. Der er I jo så sjovt nok eksperter. Der må I nok have på bakgrunden. Vi løber ned ad fjorden.